Mit navn er Michael Hoffmann, og jeg er Danmarks mest succesfulde parcoach med flere end 10.000 klienttimer som erfaringsbase. Jeg har lige fejret 24 års jubilæum som selvstændig psykoterapeut, og det jeg gør med folk er, at jeg lærer dem nogle helt konkrete værktøjer og strategier og måder at være sammen på, nye måder at være sammen på, der gør, at deres parforhold vil lykkes og bliver meget bedre. Og det er ret god succes med. Hvad er egentlig en midtvejskrise i parforholdet? Er det noget, der er farligt? Hvor almindeligt er det? Er det noget, man let kan komme over? Ja, man kan godt let komme over det, men selvfølgelig er det svært. For hvis det havde været let at komme over det, så havde man gjort det for længst. Ikke? Og det er faktisk fuldkommen almindeligt, at der kommer en træthedsperiode, typisk efter cirka 7 år, hvor der bare er brug for noget ny input, nogle justeringer af de ting, vi har etableret imellem os i parforholdet. Klik på linket herunder for at læse min artikel om, hvad en midtvejskrise er, og hvad vi kan gøre for at komme igennem den på den bedste måde, og komme styrket ud på den anden side.